Hej. Hey. Hvad sker der? Skal jeg ikke lige komme lidt op til dig her? Hvad sker der for dig? Der sker en del ting, synes jeg. Hvordan har du det for tiden? Jeg har det helt fantastisk. Jeg har det helt urealistisk. Hvorfor? Faktisk på en fed måde. Jamen, jeg er i gang med at lægge sidste hånd på min første musikvideo. Ja. Hvad hedder nummeret? Nummeret hedder Kom tilbage nu. Mm. En gammel klassiker fra Den gamle fra 85'eren der? 85, ja. Fedt. Hvordan har du fået lov til at skulle lave den? Jamen, det er sådan, at jeg har en rigtig, rigtig dejlig manager, som har sin talegaver i orden, og som har fedt netværk. Og vi har simpelthen taget kontakt til dem, der har skrevet selve nummeret. Og de gik med på ideen, og så det er vi i gang med at lave nu. Okay. Eller vi er faktisk ved at være færdige med det. Hvor har I været hen og optage? Vi har indspillet nummeret hos Blue Sky Music. Super fede mennesker. Lil J, Puls, dem kender I sikkert godt. Dem har vi haft ind over produktionen, og ellers så har vi skudt en masse fede scener til musikvideoen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg må røbe, men det bliver i hvert fald en vild video. Og Danmark, I skal bare vente jer. Det bliver fedt. Har det været sjovt at lave? Eller har det været hårdt, eller har det været kedeligt? Eller? Det har både været hårdt, det har været sjovt, det har været en masse ting, synes jeg. Men helt sikkert en fed oplevelse, og det er noget, jeg godt kunne vende mig til. Hvis man kan sige det sådan. Det har været en lang proces, men vi har haft det fedeste crew indover. Som har arbejdet døgndrift, altså, for at få den her video til at komme op og stå, og så den kunne komme op og være super fed og super skarp. Og det bliver den, kan jeg fortælle jer. Så jeg glæder mig til at dele den her video sammen med jer andre derude. Hvad skal du, når du er færdig med videoen? Jamen, når jeg er færdig med videoen, så skal jeg jo stable hider op. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg skal ud og synge over det hele. Der, hvor man nu kan komme ud og optræde. Jeg skal ud og sige hej til en masse mennesker. Hvad er det næste, vi kan sådan forvente at se fra dig? Det næste, I kan forvente, det er helt sikkert bagom scenerne på videoen. Der kommer lidt sjovt. Ja. Så det tror jeg, I godt kan glæde jer til. Okay. Jamen, jeg siger tak. Det var så lidt.